Velkommen til hiking i Zion National Park. Vi går på noget, der hedder Hidden Canyon. Og vi ved ikke lige helt, hvor vi er henne af. Men vi er gemt. Men flot ser det ud. Og der er, vi går på skyggesiden lige nu. Det er egentlig meget rart. Nu prøver jeg også ikke over det. Wow. Så har vi læst, at hvis man falder ned her, så dør man. Så det er det, vi lige nu bruger det meste af vores fokus på at undgå. Det har vi nok ikke så meget lyst til. Jeg kigger efter fuglederkopper. Og Mikkel han kigger efter fuglederkopper, det er meget rart, fordi vi har læst også, at der er mange af dem. Så dem forsøger vi også lige at undgå. Det kunne være rart. Der er ikke nogen slanger. Det er meget rart. Det har de lovet os. Til gengæld er der løver. Det ved jeg ikke lige, hvor tryg vi er ved. Det er los. Mountain lions. Los løver. Er det. Hold kæft, hvor går vi meget opad nu. Det er fedt. Så er der lidt sne også. Det er lidt underligt i 20 graders varme. Nu er vi ved at være på toppen her. Fantastisk udsigt. Cirka 800 højdemeter. Går vi. Der er lige et stykke nu. Vi er ved at være oppe i en 500-600 km højde nu. Det bliver lidt svært at trække vejret, men det går. Så er der sol. Hidden Canyon. Vi er søde, der. Er nyde udsigt. Her lader vi gå. Vi fortsætter.